Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jej sidder her med noget nyt grej. Det er forstørrelsesglas, som passer til FAF Icon-maskinerne og Husqvarna Epic-maskinerne. Lad os lige se, hvad det er for noget, så vi kan få syn for sagen. I æsken ligger der simpelthen tre forstørrelsesglas, som har forskellige grader, den forstørrer i. Og der er sådan en lille monteringsdims, som skal sættes på maskinen. Den skal sidde helt her yderst i hjørnet på maskinen. Der er der sådan et lille hul, man skal ramme og trykke op i. Og så skal den lige have ekstra klik, når vi rammer op her. Så nu har vi monteringsdelen sat på. Og så ligger der tre forstørrelsesglas, og de er mærket med streger her, afhængig af om det er 1,25 eller 1,5, den har to streger, eller 2,0, den har tre streger. Så det er, hvor meget de forstørrer. Og de skal så sættes ind her i holderen. Og de har sådan en lille magnetisk effekt, så den falder meget fint og glat ind her. Nu tager vi lige og tager plastikken af her, så vi kan få fuld value for forstørrelsen. Og dem vil jeg for øvrigt anbefale, man lige passer på, så man kan sætte dem omkring glasset igen, når de kommer ned i æsken. Men den er meget nem at montere, og så kan man justere den i vinkel her. Og man kan justere den op og ned i vinkel. Og det giver virkelig fuld forstørrelse. Denne her, det er den med 2,0. Selvom den er monteret, så kan du sagtens bruge dine nåletråde, den kan fint komme frem og tilbage her. Og så har vi altså muligheden for at få placeret vores ting og ekstra godt udsyn. Til når vi syr, hvis der er noget, vi skal ramme præcist. Jeg kan især se til, hvis man skal applikere og køre rundt om kanten med knaphulsting, jamen så får man virkelig syn for sagen med det her forstørrelsesglas. Så det kan være en hjælp til, hvis du enten har briller, eller bare har brug for det der ekstra forstørrelse til dit nøjagtige arbejde. Så nemt og enkelt at montere forstørrelsesglasene. Det er faktisk helt vildt, hvor meget den forstørrer. Man kan jo fuldstændig se ned i vævningen af stoffet her. Så dejligt nyt grej til FAFs Icon-maskiner og Husqvarna Vikings Epic-maskiner.